Kære 1. P, I skal i gang med jeres forløb nu om forskellige liv i Danmark, hedder overskriften, og det handler sådan overordnet set om at forsøge at beskrive livet i Danmark på forskellige måder, og finde ud af, hvilke skævheder og uligheder der er i det her samfund. Og vi skal diskutere, i hvor høj grad det er noget, som staten skal ændre på, eller om det er noget, som er naturligt for et samfund, at der er de her forskelligheder, og at det måske ovenikøbet er en fordel. Og for at kunne forstå det her spørgsmål bedre, så skal I have noget teori og nogle begreber, og det er det, vi begynder på i morgen. Det er kapitel 5, og det afsnit, I skal læse i kapitel 5, det er det, der strækker sig fra side 84 til side 88. Og I skal til i morgen tidlig have tjek på lektion, og I skal tjekke på lektion til det afsnit, som handler om livsform, og der er 4 spørgsmål. Noget omkring social differentiering, noget omkring livsform, og noget omkring nogle forskellige måder at beskrive de her livsformer på. Det er nemlig sådan, at for at kunne beskrive livet i Danmark, så skal vi have nogle begreber, noget teori, og de 3 typer forklaringer, de 3 teorier, I bliver præsenteret for, det er først den, der hedder livsformsteorien, eller livsformsanalysen, og den handler om at inddele befolkningen i det her tilfælde 3 grupper, som beskriver, som inddeles alt efter, hvor man bliver inddelt alt efter, hvilket forhold man har til sit arbejde. Man taler om den selvstændige livsform, man taler om lønarbejderlivsform, og man taler om den karrierebundne livsform. Altså det er en måde at inddele befolkningen på, det er i deres forhold til deres arbejde. En anden måde, som vi skal læse om til næste gang, det er den såkaldte livsstilsundersøgelse, eller livsstilsteori, som handler om, at man med en vis fornuft kan inddele befolkningen i nogle segmenter eller nogle grupper, alt efter hvilken livsstil de har. Og påstanden er altså i den her model, som kaldes for Minerva-modellen, det er, at der i hver enkelt livsstil, det hjørne her, den her fjerdedel af lagkagen, det er en livsstil, den grønne livsstil, og den blå, og den violette, og den rosa livsstil. Hver af de her livsstil, de gør de samme ting, de træffer de samme livsstilsvalg, alt efter om det gælder rejsemål, eller mad, eller politiske holdninger, så har de næsten den samme livsstil, de træffer de samme livsstilsvalg. Det gælder også uddannelsesvalg og sådan noget. Det er også en måde at inddele befolkningen på, ikke i forhold til hvilket arbejde de har, ikke i forhold til hvilket forhold de har til deres arbejde, men hvilke livsstilsvalg de træffer. Den tredje måde, I skal lære og kende til, det er det, man kalder for levekorsundersøgelserne. Og det svarer lidt til dem, som I allerede er blevet gjort bekendt med, nemlig de grupper, vi kiggede på sidste gang, da I kiggede på hjemmesiden klassesamfund.dk. Der husker I nok, at I havde nogle klasser, som sådan blev beskrevet som overklasse, højere middelklasse, middelklasse osv. Og at vi fandt ud af, bare ved sådan en hurtig undersøgelse, at der var meget stor forskel på, hvor syg man var i de her grupper her, og hvor længe man levede. Så de her, den her klasseinddeling og de her såkaldte socialgrupper, de er parallelle. Den måde skal I også lære at beskrive samfundet på, men først næste gang. Men altså til i morgen, der skal I kigge på livsformsbegrebet og læse om det i jeres grundbog. Vi ses i morgen tidlig.